Takk. Hifki er knatti. Hvad nu på, Kjell? Det er ski, det er skæg, Georg. Er du sikker på, at det er den rigtige skærm, du har taget med? Det er ham. Hvem, mig? Ja, dig. Jeg vidste det hele tiden, lige fra starten. Mig? Jamen, jeg kan da ikke. Ej, for fanden, Georg, hvordan skulle Egon kunne? Det har han jo slet ingen forstand på. Nej, det kan han slet ikke finde ud af. Han er jo en ældre mand. Ja, gammel og forkalket. Det er alt for svært for. Fuck, ja, det kan han overhovedet ikke klare. Der må være noget vejen, Georg. Skal vi ikke få fat på en elektriker? Stille. Jeg er træt af jer. Træt af jeres evindelige vrøv om pjat. Det kan man ikke byde mig. Jeg har en kostbar uddannelse bag mig. Og så forlanger man, at jeg skal arbejde med en samling lusede amatører og en landi dampunkere og en juranter. Jamen, så hører vi her. Hulehoveder og hænderøv. Det er med jer. I kan ikke lægge to tal sammen. I duer ikke. I kan hverken gå på proppe. Jeg vil ikke finde mig i det. Forsvind. Ah, jamen, det er jo... Forsvind, siger jeg. Ja, du kan da ikke. Og det skal være nu. Og tag ham der med jer. Og sørg for, at jeg aldrig, aldrig, og jeg gentager, aldrig nogensinde kommer til at se ham igen. Altså, hør nu, jeg for fanden. Skal vi hjælpe? Hul!